Ja, jeg vil lige lave en meget hurtig demo af, hvad budgetværktøjet kan gøre. Hvis vi ser her, at vi har projektarket åbent her, og vi har nogle valgmuligheder heroppe. Du kan selvfølgelig skrive firma og typen på huset ind. Men helt generelt, så kan du vælge, hvilket område du skal bygge i, om du skal bygge i Sjælland, eller Fyn, eller Jylland. Du kan vælge, hvilken kigklasse huset skal være, og hvor mange plan det skal være. Hvis nu forestiller, at vi skal bygge et energiklasse 2015, det skal være etplanshus, det skal være på 170 kvadratmeter. Der skal være en 6 meter vinkel, det er et vinkelhus, vi skal bruge. Og det er egentlig grundlæggende oplysningerne til, at den kan regne ud. Der er ikke loft til kipper eller knapper og nogle af de andre ting på det hus her. Men ud fra det, så regner den både fundamentsprisen ud, og den regner hele budgettet ud hernede igennem. Det den kommer frem til, det er, at den gennemsnitlige pris for sådan et hus i Danmark, den vil ligge på 2,146 millioner. Og det er så en gennemsnitspris inde på Byghusinfo. Der har vi nogle firmaer, der kan levere det type hus til en billigere penge, helt ned til 364.000 under den pris her. Og du ser, at det dyreste firma i Danmark tager omkring 2,8 millioner for sådan et hus. Det billigste ligger ned på 1,867 for det samme hus. Og du skal tænke på, at de priser her, de er korrigeret for, de her gennemsnit her, de er korrigeret for, at de forskellige huse, eller forskellige firmaer leverer forskellige udstyr med, og forskellige ydelser med, og sådan ting. Derudover skal man selve husprisen ud, det er der nogle udgifter, du selv skal betale. Det er sådan noget landinspektør, kommunal byggegodkendelse osv. dernede igennem. Du skal også selv betale en grund, som regel. Haveanlæg og nogle af de andre ting kan du også sætte ind her, og så kan du få beregnet det ud. Så kommer du ud med en slutpris hernede. Og så i det her tilfælde, der er det billigste, man kan lave hele projektet for, det er omkring 2,3 millioner. Det her budgetark, det er en nedskaleret udgave af den store version, vi har inde på hussiden derinde. Her der kan du kun regulere de sider, eller de steder, hvor der er gult her, oppe i toppen og nede i bunden. På det store budgetark, der har du både 3 kolonner, så du kan sammenligne 3 forskellige firmaer, og du kan også ændre på dem her ned igennem, så du kan vælge forskellige facadematerialer, lofthøjde, tagmaterialer og alle de ting der. Så korrigerer den automatisk prisen for det, så du får en indekspris, kan man sige, for det hus, hvad det burde koste i Danmark. Det var meget hurtigt gennemgang af budgetarket der. Og inde på Byghusinfo, der kan du selvfølgelig få flere med de priser og finde de firmaer, der kan levere de billigste huse af dem. Og vi har også en gratis rapport, du kan læse, som jeg vil anbefale dig, hvis du ikke allerede har fået den. Men det var det. Tak skal du have.